Formålet med dette forsøg er at finde sammenhæng mellem bølgelængden og frekvensen. Vi startede med at stille 2 stænger op, og derefter forbinde det til generatoren, hvor vi varierede frekvensen for at få grundtonen frem, altså resonansen. Derefter stillede vi en stopklods ind imellem for at få nogle forskellige udslag. Så beregnede vi frekvensen og bølgelængden. Vi har beregnet bølgelængden ved at tage afstanden i centimeter og gange med 2 og lave det om til meter. Og så beregnede vi også produktet, altså meter per sekund, ved at tage frekvensen og gange med bølgelængden. Det gør jeg. Ja, så håber vi det er ikke. Ja, det er i hvert fald. Har jeg rykket en tættere på nu? Ja, 33. Bølgelængden kaldes også lambda, og det måles i meter. Bølgelængden er afstanden mellem hver anden bue. Her har vi en skitse over stående bølger. Som I kan se her, har vi buerne hernede og heroppe. Og herinde der findes knudepunkterne. I knudepunkterne er der intet udsving, men i buen er der et stort udsving. Jeg har ikke mere at sige. Frekvensen er antal svingninger på 1 sekund, og amplituden, altså volumen, måles i decibel, og perioden måles i sekunder tid for en svingning. Her har vi et koordinatsystem over et udsving fra en bølge. Her er amplituden, og den går herfra op til bølgetoppen. Amplituden er størrelsen på udsvinget. Det er musikinstrumenter, der afgiver lyd ved hjælp af svingninger, når en streng er udspillet mellem faste punkter. Og det kan man perspektivere til vores forsøg nummer 1, hvor vi havde en model af en guitarstreng. Med disse 2 øvelser, det var at finde forskellen mellem frekvens og bølgelængde. Og det vi gjorde, det var, at vi startede med at sætte en generator på en bestemt frekvens, og så derefter så varierede vi stemplet, så der kom resonans. Og derefter så målte vi afstanden mellem stemplet og åbningen, og derefter så beregnede vi så bølgelængden, og det gjorde vi ved, og så målte vi afstanden mellem stempel og åbning, og derefter beregnede vi bølgelængden, og det gjorde vi ved at sige frekvensen gange 4, og så skulle man så huske om at regne decimeter. Og det gentog vi så 5 gange med 5 forskellige variationer. Yes. Og produktet? Det tog vi. Sagde I? Nej, det tror jeg ikke. Hvad sige, det gør ikke noget. Vi prøver bare på at klippe i det her, tror jeg. Ja, og produktet, det fandt vi ved at sige frekvensen gange med 4. Nej, det er ikke det. Nej. Det er det der. Produktet, der tager vi, så tager vi frekvensen gange med bølgelængde. Det siger du bare nu. Og i produktet, der tog vi så frekvensen gange med bølgelængden. Det er, når der kommer en lille påvirkning, som giver et stort udsving. Og det opstår, når påvirkningen har den helt rigtige frekvens. Man kan fx perspektivere det til et ciffertog, hvor man laver en lille påvirkning med hånden, men der kommer altså et stort udsving i hele ciffertoget. Eller fx med en gynge, hvor man kun bevæger benene en lille smule, men der kommer alligevel et stort udsving i, at man bevæger sig meget. Det er en fælles betegnelse for musikinstrumenter, der afgiver lyd, når en luftsøjle svinger i et rør.
Almindeligvis så kunne det være ben, horn, metal eller træ. Du vil gerne perspektivere det til. Jeg må rigtig gerne perspektivere den til vores forsøg nummer 2, hvor vi havde et rør, hvor vi så førte sådan en sådan en træk. Nej. Ganske små svingninger i lufttrykket, som går op og ned i atmosfærisk tryk. Lyd opstår ved svingninger, f.eks. i vores første forsøg ved gitaren ved strengen.